Fast alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave sådan en lyric prank. Og ja, jeg ved godt, alle har lavet den. Og jeg har Mads herude i baggrunden. Hej Mads. Og jeg skal simpelthen prank min fløt, hvis man kan sige det sådan, med sangen Too Good feat. Rihanna. Det er sådan en sang, der sådan siger sådan, jeg er for god til dig, og jeg ved ikke. Ja, altså, i hvert fald så siger han sådan, jeg ved ikke hvordan jeg skal snakke med dig, og alt muligt sådan, at man har det dårligt sammen, specielt i forholdet, hvis man kan sige det sådan. Så siger han så, jeg er for god til dig nede i omkvædet, så det glæder mig til at se, hvordan man skal reagere på. Så ja, jeg synes bare, vi skal komme i gang. Okay, første sætning der. Jeg ved ikke hvordan jeg skal snakke med dig. Okay, første besked, den er simpelthen sendt nu, så jeg er virkelig nervøs lige nu. Det pumper sådan ind i mit hjerte. Hvordan tror du, hun reagerer? Jeg ved det sgu ikke. Jeg tror bare, hun tror, det er en prank, men altså. Okay, hun har simpelthen skrevet, tal med mig, som du plejer. Okay, der er ikke noget vildt endnu. Så ja, lad os bare gå videre. Okay, den næste sætning, det er, jeg kan ikke få mig selv til at spørge, om du er okay. Hun skriver til mig, eller hun svarer, er okay. Hvad med dig? Hun har ikke rigtig nogen mistanke til, at det er en lyric prank, og det er også rigtig, rigtig godt. Okay, den næste ting der, jeg synes bare, at vores venner er lykkeligere end os de her dage. Okay, den er sendt. Det er virkelig spændende. Jeg ved fandme ikke, hvad der sker. Det pumper ind i mit hjerte lige nu. Okay, det næste, som Julie nu har skrevet, det er, hvor hun spørger, om jeg slår op. Okay, det er det virkelig nervepirrende. Men jeg synes ikke rigtigt, at vi er kommet så langt ind endnu, og jeg vil bare gerne sådan køre den ud, hvis man kan sige det sådan. Fuck! Ja, prøv at se her det næste. Mads, prøv at se her det næste, det er hvor der står ja. Det oversætter altså til ja, komma. Det vil så simpelthen sige, at jeg siger ja, og så skriver jeg noget mere. Nej, vent lidt. Slå du op. Nej! Slå du op! Ej, det bliver han nødt til at skrive. Fuck, ej, jeg håber virkelig ikke, hun bliver sur på mig. Jeg ved bare ikke, hvordan jeg skal snakke. Jeg tænker, at vi tager der vers færdig, og så så lader vi være med at tage broen, fordi det er sådan noget med, at vi var sammen sidste nat og bla bla bla. Så det giver ikke rigtig så god mening, så man nok tror, at det er en mærkelig prank eller sådan noget. Så ja, så vi tager 3 linjer. Okay, hun har så simpelthen skrevet, fuck dig, dit klamme svin. Sig nu bare, det er en prank. Nej, men vi er ikke engang nået ind i sangen ordentligt endnu. Okay, så simpelthen, så tager jeg sådan, den omkvædet nu. Jeg ved ikke, at jeg sagde noget andet før, men altså, det gør jeg. Så jeg skriver, jeg er for god til dig. Altså det er sådan, det er derfor jeg tog den her, fordi det var sådan, omkvædet, det synes jeg var virkelig, virkelig mærkeligt. Eller ikke mærkeligt, men sådan sygt. Okay, det næste, så er skrevet, det er, jeg troede, du kunne lide mig. Okay, det er det virkelig, virkelig, virkelig sådan nervepirrende. Jeg skal skrive, jeg er alt for god til dig. Okay, det som hun simpelthen har skrevet nu, det er, du er kun for god til dig selv. Dit klamme svin. Jeg slår op. Okay, og det næste, det er, du tog min kærlighed for givet. Okay, det er det næste, det er altså virkelig sindssygt, hun har skrevet til mig. Okay, hun kan skrive, gider dig ikke mere. Blokerer dig nu, dit svin. Ej, fuck, nej. Wow, fuck. Okay, skal vi tage en sidste linje? Okay, det næste, det betyder, at jeg forstår dig bare ikke. Fuck, jeg kan ikke sende den. Ej, fuck, jeg kan ikke sende den til hende. Nej, Mads, jeg kan ikke sende den. Jeg kan ikke sende den. Nej, fuck, ej, hun har blokeret mig. Nej. Vent, må jeg lige prøve at se. What? Man kan ikke sende den. Okay, altså, jeg er nødt til at stoppe videoen her. Nå, men i hvert fald, så tusind tak fordi I så med. Og husk at give et like, og jeg lover, at jeg nok skal få brudt det her ud med hende. Men altså, ja, jeg har ikke rigtig andet at sige. Ja, vi ses i næste video. Hej. Ja.